skal... Ja, det kan være, at den har fat i slangen. Men ja. Det er sikkert okay, men det er fint. Nu skal vi så have slangen ud. Så skal vi igen finde ventilen og starte der. Så løfter lige dækket. Så tager du slangen. Så trækker du den bare ud hele vejen. Hvad? Sådan der, ja. Og så skal du over have taget i ventilen og det der igen, fordi så skal vi have luft i. Så skal vi se, hvor hullet er. Så hvis du tager ventilen derovre. Den her del, den skal ned i her. Og så udenpå. Og så skal den der med kraven der. Sådan der. Det kan godt være lidt... Kan du holde igen? Det kan være lidt... Du kan mærke det allerede der. Det kan meget sødt. Ja. Kan man se det her? Og se, der er simpelthen hul der. Og man kan se, man kan jo gøre sådan... Nu er der så meget tryk på, så kan der blive en lille boble, ikke også? Ja. Sådan kan man faktisk også undersøge ventil. Mange små tricks. Så er du kørende, ja. Det er fint. Ja, det var det, vi var i gang i før. Alt det, der sidder uden på slangen. Og der, når indeni her, der er jo puttet sådan noget talkum for, at den ikke skal klistre sammen. Og der kommer altid noget ud af det. Og så bare putte lige oven på det. Så hæfter det her. Fint. Det er der, hvor du har slebet det der, hvor det er lige omkring den der. Jeg sagtens se. Jeg ved så ikke, om der rent faktisk også er et hul. Ja. Jeg tror faktisk kun det er det. Just in case. Hvor stor er den? Jeg er ikke helt stor nok til det. Jeg tror faktisk kun det er herovre, der er hul. Altså, det store af den der. Ja. Bare rundt. Ja, så hele arealet, det skal smages til. Også i selve hullet? Ja. Det her, det skal faktisk, den skal ikke være våd, den her lige. Den skal lige være... Lidt halvtør? Den skal være tør. Den lader den ikke klistre. Den er faktisk dernede. Så du skal have lappen ud, men det er også vigtigt det her med, at den ikke kommer uden for limen. Fordi så hænger den ikke ordentligt ved. Nu kom vi lidt langt ud i, altså limen sidder lidt skævt i forhold til hullet. Så knopper du den bare godt fast her. Okay. Ja, men det er godt lige at få sikret, at den har kontakt hele vejen. Der kan godt. Man kan proppe det ned i en omgang vand. Jamen, det er nogle ting, man gør det. Nu kan du så prøve at mærke eller høre efter. Det er en god idé, hvis man sådan sætter. Sæt læben ned til. Det virker okay. Så er der jo en årsag til, at der er hul i det her dæk. Den slange. Der ligger noget inde i, tror jeg. Det kunne ske. Så du skal... Nå, det kan du tænke. Så du skal, der kunne jo sidde en torn eller et glasskov eller sådan noget, ikke? Og så mener jeg, at det kan være en god idé lige at holde øje. Hvor var det egentlig? Det var fra ventilen og så et stykke derudad. Så vil jeg jo lige koncentrere min opmærksomhed herover. Hvor har du ventilen hen? Den har vi der. Det vil sige, herover vil jeg sådan set Ja, der er en, kigge efter. Der er en røv her. Ja, det er jo garanteret den sten, der var årsagen til det, ikke? Og det
Og så skal vi have slangen ind her. Nu kunne man være fristet til at sige, nu tog vi dækjernene før og tog det af, men nu tager vi også dækjernene og sætter det på. Men Jeg skulle lige til at sige det samme. det er en dårlig idé, fordi du risikerer, at du niver den der slange med hjælp af de der dækjern, så du skal bare bruge fingre. Okay. Og skal du være sikker på, at slangen er helt inde i. Og så tager du lige og krænger dækket på. Og sådan at du ender ved ventilen. ved ventilen, ikke? Og det passer, den er her lidt fint. Sådan at du ligesom står med hænderne på begge sider af ventilen, når du skal det sidste stykke på. Skal den være på før eller efter? Den der, den skal være på, fordi det er den, der ligesom holder den ind mod. Godt, den er ikke så lang.